Nu kører jeg ikke længere, så jeg et eller andet spiser og siger, jeg Vi tog det også med, gjorde I ikke? For jeg kiggede efter, jeg var på tingene, og vi havde på gårdsmad. Jo, vi tog det med, der var jo ikke rigtig nogen. Nej, det var en mærkelig. Ja, vi satte med de boremaskiner, og jeg havde det sådan lidt til. Ja, bier fik rigtig smart. Nej, jeg havde det også. Jeg blev alt blodforskningsdag, så der jeg havde unge nu, så de kunne lykke. Det var sådan ikke. Nå, nej. Så, Ind og få det stramt. Så det var bare lige for at få et eller andet. Ej. Og så bare bier hjemme. Ja. Det var eddermame langt hjem. Godt. Så da vi kom hjem, så havde vores store datter lavet pandekager til. Ej, hvor fint. Ja. Kilo, han kommer for. Nej, fordi vi skulle jo ikke have mad. Nå, ja. Ja, og hvad var det nu lige på den, vi ville have? Jeg kunne helst bare spise hunderboks eller sådan noget. Ja. Det var da en god, men lige de kunne tage med hjem. Det var da en god idé. Jeg havde ellers sagt, at jeg godt ville lave mad, men det vidste jeg heller ikke rigtigt, hvad det var. Ellers godt nok, Anders! Far må have faktisk holdt lasagne i stedet. Det var godt lige sådan en pizza, Det får vi bare til. ja, Så jeg tror, det var sådan noget.